Det har taget et par timer at overvinde mig, men nu er jeg her altså, og det her det er så min allerførste video til Facebook. Jeg hedder Inge Gustafsson, og jeg er indehaver af Local Living. Jeg er helt sikker på, at hvis jeg kan få det her til at fungere, så er det et perfekt værktøj til at give jer den oplevelse, som jeg også får, når jeg er ude at besøge mine landsteder. Jeg er helt sikker på, at det kan give noget ekstra til jer, og være med lidt på vejen til at finde de rigtig gode steder, men også at være med i omgivelserne, når vi er ude at tjekke både den nærmeste by og stranden, og af og til tager jeg mig da også et lille måltid, så måske kunne I være en del af det også. Jeg har tænkt, at jeg vil rette en rigtig stor tak til jer over 500 gæster, som har bestilt rejse hos Local Living i januar måned. Det er all time high, og jeg er så taknemmelig for, at I har lagt jeres dyrebare ferie i mine hænder. Og jeg har jo tjekket alle landstederne for jer på forhånd, så jeg er helt sikker på, at I får en rigtig god ferie. Jeg vil bare sige tak til jer alle sammen. Og der er mere at komme efter til alle jer, som ikke har købt endnu. Vi har masser af gode steder endnu, så hold jer endelig ikke tilbage. Der har jeg nemlig også lige en anden ting, jeg lige vil sige, og det er, at vores livsnødrejse til Millimilia i maj måned også har et par pladser tilbage, som jeg gerne vil have solgt, inden vi skal afsted. Det er både Ole og jeg, der tager med, min mand og jeg, og vi skal være en del af den her livsnyderrejse med bobler og biler og skønne omgivelser og dejligt selskab. Jeg tænkte, at nu lægger jeg den her videosekvens på Facebook, og så må vi se, om det er kun af mine forældre, mine søstre og mine børn, der liker den. Og så må det jo være det. Måske er der også mine veninder, og måske er der også nogle af alle jer andre, som er gæster eller er fan af Local Living på Facebook. Nu må vi se. Jeg glæder mig. Kan I have en rigtig god mand.